Hallo, hallo. Det er det frække næsehorn, eller Tino, hvis I vil kalde mig det. Og i dag skal vi bare spille noget Nintendo Golf. Det er lang tid siden, jeg har uploadet, så ja, lad os se, hvordan det går. Hvis I ikke kender The Gungeon, Enter the Gungeon, det gør jeg heller ikke rigtig på grund af det er første gang, jeg spiller det her. Jeg har spillet det før. Jeg har dog glemt meget af det. Men jeg tænker bare, jeg tror faktisk, jeg har et eller andet, hvor det er en rainbow chest. Hvis I ved, hvad det er. Ellers kan jeg også lige google det. Men det går bare sådan, at når du kommer ind i spillet, så er det der popper en rainbow chest op, som du så kan åbne og få nogle items. Men så ja. Men vi skal spille The Marine. Og det han gør, eller hans specialties, som man lige kan se her, han har en gun always with you, semi-automatic. Infinite ammo does not reveal secret walls. The Marine sidearm was brought to the Gungeon by a low-ranking Primadine soldier. Though this gun appears sturdy, you know? Okay. It has been known to fail when it's most needed. Så har vi et supply drop. I need mags active. Calls in for ammo. Also passive. Memories of your years in training, better reload speeds and weapon accuracy. Men du kan se alle de guns, jeg har fået før. Men altså, det er lang tid siden, jeg har spillet det her. Så jeg kommer nok ikke rigtig til at huske det. Men lad os nu se. Men ellers, ja, prøv at se her. Der er en rainbow chest her. Som vi så åbner. Og så kommer der forskellige våben. Glowing rock. Kan man sådan se, hvad det er? Derinde. Listen, butterfly. What? Oh, her. Way of the guns passive. Transform into power mysterious circumstances. Er det den? Nej. Den der. Hvad er den? Sådan en blå ting. Er det ikke den der? Nej, det er sådan et hjerte. Den her. Fire ice protector on taken damage. As I was torn from a mighty frost giant. A common target for Italian. Det ved jeg nu ikke lige om det. Sådan en orange tube. What? Fuck. For noget der. Det er mærkeligt der. Increased combat prowess with absolute no downside. A potent gun enchanting drug from the far reaches of the galaxy is known to be extremely addictive and extremely expensive. Jeg tror godt, det kunne blive godt. Men prøv lige at se den der. Sådan en ordentlig bølle. Du er gal. Black hole gun. Won't you come charge? Shoots black holes. A technical marvel produced by synthesized technology. Once full charge, wears reporting the momentary birth and death of a star. What? Skal vi tage den? Jeg føler, vi skal. Så jeg kan sådan charge. Oh my god. Yeah. You made your choice. Hope it was wise. Wasn't wise. Sorry. Ooh. Well. The
only legible text is offering, the rest is blank. Okay. Det har jeg aldrig set før. Okay, allerede kommer med en surprise. Jeg har allerede mistet mit armor. Hvad sker der? Det er jo bare dejligt. God start. Nå, men jeg håber at jeg kan komme til måske level 5. Level 5 i ja, eller PUBG 5 eller hvad man kalder det. Det der magic. Jeg hader dem virkelig. Ikke? Altså hvordan kan den gøre den der? Shotgun her og sådan en bullet. Au. Jeg tror faktisk det, dem der, de gør ikke rigtig så meget andet end at charge mod dig og sådan. Lang. Ja, se. Men så, jeg tror det der, det ikke gør noget damage. Der er en boss. Skal vi ikke lige prøve den her? Motherfucker. What? Den vil jo være vildt god der til bossen. Nej. Nøgle. Jeg kan ikke rigtig bruge de her nøgler til noget, hvor der får de der rainbow chest. Men jeg kan jo alligevel det til. Sikkert godt. Men grunden til at jeg egentlig ikke har sådan været meget content, hvor jeg lige startede, ja, så jeg åbnede den her. Og der er sådan en note, hvor jeg får kun et item, og det er den her sorte black hole gun. Jeg får kun én item hver runde. Så ja. Bruge den med kløgt. Okay, der er bossen. Det er godt at vide. Der er bossen. Jeg håber virkelig til fugl. Hvor de der brødre der. De der, eller jeg ved ikke om I ved det. Men der er sådan nogle brødre, som der er de her skud. Sådan nogle, og de er sådan virkelig irriterende. Men jeg kan simpelthen ikke finde ud af det. De giver mig virkelig meget på den måde. Ja. Lidt længere ned. Det var boom. Yes. Jeg ved faktisk aldrig, hvad det har gjort. Jeg har altid bare gået derind. Jeg tror, du kan finde nøgler og sådan noget. Den er vildt god, den der. I took this so you wouldn't be tempted by non-rainbow rainbody. Jeg ser, at han tager alle mine våben. Vi har en shop heroppe. Få noget ammo. Jeg tænker ikke rigtig, jeg vil gøre det der. Jeg kan bruge den her, og så kan jeg tage den der ammo ability, jeg har. Men måske et halvt hjerte. Ja, og så gemmer jeg gemmer til næste. Der er en granat. Men den første er ret nem. Det var de her rounds, og så ja. Der er ikke rigtig så meget specielt. Det... Så får jeg en god chest. Og så er det ham der Rainbow Buddy tager den. For helvede.
What? Irriterende. Er der noget hernede? Nej, der er bare... Jeg har egentlig ikke klaret dem alle sammen. Jeg føler, jeg har sådan en speedrunner. Er der nogle flere her? Nej. Men er det noget med, at når man har klaret dem alle sammen, at man kan gå derind? Skyde den? Nej, okay. Nå, lad os bare gå hen til bossen og se om ikke vi kan gøre det. Håber jeg virkelig, det bliver fugl. Ellers bliver jeg sur. Ja! Det er fuglen! Let's go! Han er virkelig nem. Men det der Black Hope Gun, kan den også tage bosser? Det ved jeg ikke rigtigt. Kæft, han er buff. Jeg har lidt troet, en fugl ville være buff. What? The heck? Tager en skade af det? Alle hans bullets bliver absorberet. What? Jeg skal bare charge den her. Så har han automatisk damage. What? Jeg tror ikke, de klarer sig så længe. Laver den der. Så skal vi charge, og så skyde ham. Okay, det er nu ham. Så bare skyde ham, mens han er i den der form. Så løb. Charge. Ja. Prøv han er kommet over. Og så skyd. Nej, det virker ikke sådan der. What? What? Jeg tror, jeg er skadet der. Long range? Det er en long range, når jeg gør det der. Det er noget seriøst skade, jeg tager her. Hvad er det, han skal her? Ja, let's go. Så er fuglen død. One thing her. Spis de her lige. Ja, se. Jeg trykker space, og så fik jeg det her. Så kan jeg tage der, og så fuld. Det er meget nice. Så kunne man egentlig få et weapon, men jeg har ham her til. Ligegyldigt. Videre til niveau 2. Chapter 2. Okay. Jeg har set ham der skeleton før. Jeg har set ham der før. Jeg ved ikke, hvad han gør. Går han hen og angriber dem, måske? Tror jeg godt. Der er den der. Reduces enemy health. Diseases spread quickly among the gundead. There is sleep tightly packed together in magazines. Okay. Og fik vi egentlig ikke et bullet? Nej, det var ikke. Fik den der pinke. Men ikke rigtig andet. Hvor er ham der? Ja.
This Healism servant was lost and hid in a chest. He's yours now, formed from several dozen discarded shell casing. This wields modern power. Okay. Er det sådan, at han angriber nogen? Er det det, der sker? At han kan sådan angribe, eller... Den der kunne også være god at tage, måske. Så fik vi også den her. Extra chance for hearts on room clear. Så vi kan få noget ekstra liv. Det ved jeg nu ikke. Jeg tror, vi skal tage ham her body. Skal vi... der er også et eller andet der. En vandkande. Hvad er det for? Der er sådan et stykke slik. Men hvis I nu også gerne... her. Men hvis I nu også gerne vil spille det her Enter the Gungeon, så er det i Steam, og jeg tror, det er noget med 14 euro. Så... Altså, jeg vil sige, det er jo egentlig et godt spil. Men... det er måske lidt for dyrt. I hvert fald for mig var det. Men det er virkelig sjovt, så jeg vil virkelig anbefale det. Det der slik, måske ikke lige så godt. Det eneste du gør, det er sådan, gør sådan, jeg får mere liv og sådan noget. Det ved jeg ikke lige, om jeg vil have. Så var der sådan en vandkande. Men hvor er den? Vi skal videre. Jeg tager ham her. Og nu håber jeg, at han gør et eller andet. What? Han har en laser! Han har en laser! Au. Han har simpelthen en laser. Så jeg kan bare lokke ham hen. Og så fra... vi skal lige prøve det der igen. What? Han er OP! Nej. Jeg hader dem her. Se her. Så skal man op på den her. Ej. Det er ikke så godt. Jeg mister et halvt liv på. Vi må lige miste et par liv der. Jeg kan virkelig ikke finde ud af dem her. Nej. Hvad er det, dem der gør? Det er granater. Håndgranater. Yes! Et hjerte. Vent. Der er en shop her. Er der noget? Vosk. Hjerte. Dem her. Glas, Gironstone. Guron, eller et eller andet. Dem har jeg set før. Hvor er de? De skulle være gode eller sådan noget, tror jeg. Ja. Blocks projectile but shatters if its owner is wounded. Så det er sådan en så hvis det tager skade, det gør jeg jo egentlig. Skal vi bare? Jeg tager den. Okay.
er det den ting. Hvis jeg tager skade, som jeg ikke må, så mister jeg den. Gøre skade til mig. Åh nej. Den her kan jeg ikke så godt lide. Ja! Ja. Kom. Kom, buddy. Åh nej. Åh nej. Oh. Nice! What? Han er OP! Og han kan ikke tage skade? Wow! Ej, bliv lige væk. Vildt OP, den her. Ej, der er bossen. Toren, den er meget sværere. Åh nej. Nej. Den der black hole, den er virkelig god. Ikke til damage. Nu skal jeg lige. Virkelig godt. Charge. Oh. Yes. Nice. Charge. Ja, Rainbow. Vi har forstået det. Oh. God. Det er virkelig, jeg prøver så meget at lade være med at miste den der. Var det alle? Jeg tror det var alle den her. Men ikke kun på mappen. Nej, vi mangler en. Seem to have more than one skin. Enough heads to share. Oh. Ej, den. Ej. Forstået, hvad den her var. Jeg tror, det var alle. Jeg skal lige ind til shoppen og få et til hjertebrønd. Jeg tror virkelig ikke, jeg kan klare den her boss. Der er mere ammunition. Måske kan vi godt lige få den. Fik en ammo. Ja! Okay, men 27. Jeg tror, jeg er et til level. Kom. Nu skal vi hen. Eller skal vi tage en armor? Eller, nej, vi saver. Kom.
Ej, hvad hvis nu det er de der brødre der? Hvad? Den her, den er jo sygt OP, så. Den kan tage deres bullets. Nej, shit. Jeg har gået den forkerte vej. Men prøv lige at tænke det. Over det. Der er jo nærmest alle bossene har bullets. Og hvis jeg bare gemmer mine penge, så kan jeg hele tiden købe ammunition. Altså lige... Det er ikke godt, det her. Det er lang tid siden, jeg har kæmpet mod ham. Hvad er I nu? Han har en freaking laser. Hvis jeg bare udnytter min black hole, så tror jeg godt, jeg kan overleve. Og så charge. Charge. Det er godt, det der. Og I går i den direction. Det der black hole er. Det er ikke så godt, det der. Jeg nåede ikke at charge. Skud. Det er ikke så godt, det der. Ja! Let's go, YouTube. What, den OP. Master round, second chamber. Vi har 4 liv. Let's go. Men hvad gjorde det der? This potent artifact indicated man of the second chamber. Let's go! Any who enter the dungeon are doomed to remain living countless lives in an effort to break the cycle. What, det var fedt. Nej, jeg blev nemlig ikke ramt. Den er vildt OP. Men vi skal dog finde ammo til den her. Okay. Det er en round, den der. Det er sådan en bullet. Okay, hvad er det, den gør? Er det heroppe? Det der bullet til? Ja. Her. All bullets have a chance to ignite foes and form shells straight from the gungeon's forge. Det er godt. Det der er banner. Det var fedt, hvis vi kunne få sådan noget med infinite ammo. Men det banner. Ja. Improves the effectiveness and charm enemies. Before the advance of Gundead Society builds et eller andet. Admit. What? Et kæmpe keycard, eller hvad? Nej. DC output. Det tror jeg ikke, jeg har. Men hvis vi kan få mange af dem her, så er det OP. Jeg tror ikke, vi har dem. Men jeg så dog lige den der brune kage igen. Men det kan godt være, at vi bare skal have den til ekstra damage. Jeg tror, vi tager den.
har smadret en ting. Det var godt. Det var virkelig godt. Øj, hvorfor er jeg så dum? It's Christmas, it's Christmas, it's Christmas. Godt det der. Oh shit, der er stadig en. Nice. 64 sekunder. Oh shit. Jeg prøver at se den her. Jeg skal lige charge. Der er en kæmpe stor mushroom. Og der er sådan en der, som jeg ikke kan få fat i. Hvad er det der? Hvad? What? Hvad er det der? What? Okay, det var mærkeligt. Det der, jeg har nærmest mistet alt mit liv. Han er charge. Yes! Ammunition. What? Hvad er det vigtigt det der? Hvor er den henne? Er det sådan, så kan man sidde stok? Det er det sikkert. Ja. Yeah. Yes. Der er en mushroom. Dummy. Nice. Yes. Nej. Er der stadig kamp? Er der ikke stadig kamp her? Bakker cirkler. Ah! Holy shit. Offside. Ah, så kan man sådan. Ah, okay. Cool. Gør det også. Gør det så sandeligt også. Okay. Der er en grøn slime. Og jeg hader grønne slime. Godt. Der er igen. Men kan man save? Jeg tror vi gør det der. Full hard. Det er sådan jeg kan bruge mit jeg tror vi saver. Nej, den blev der ikke for evigt. Pisse også, mand. Klar. Hey, boss. Men vi har ikke klaret dem alle sammen. Vi mangler nogle steder her.
We put forth that a knave such as thee could never clear this floor using not but this knave. Do thee can and reward it. Ooh. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit. Shit. Yes. Oh! Hello, Mr. Magic! Ooh, the victor returns and to the victor spoils. That. What? Men vi får heller ikke vores nailgun. Like, what? Yes, yes, something for you. Yes, and yours. Cool. Okay. Skal vi bare tage nok det her? Charge. Charge. Take him. Yes. Have a heart. Cap. Yes. Munch it up. Oh, so I can trade in gun. Like oh, der er ammo! Der er ammo! Nej! Det er så. Jeg er alligevel ikke okay. Du er alle. Nu skal jeg bare hen i boss. Nej! Frick! Det må det hele tiden. Okay. So we're going to get a merchant. Let's go be full hard. Vent op. Så også noget her. Og jeg er fuld. Okay, be ready. Hvem er det? Ham der. Der. Jeg kan huske det. Okay, let's go. I'm ready. Oh, hell no. Vildt godt det her. Langsomt. Åh, nej. Yes. Langsomt skade.
What, det er nemt der. Shit. Jeg skulle ikke så godt gøre. Det er specielt ikke godt her. Det er specielt ikke godt her. Ja, det lyder som endnu et victory for mig. Let's go, YouTube. Jeg føler det er lidt så meget cheat. Det er det jo egentlig også. Like en black hole gun, der kan absorbere bullets. Hold da op. Det er jo ikke engang. Det er jo nærmest ikke engang færdigt her. Chamber 4. Hvad skal der være? Det der kunne faktisk godt være godt. Det der, det var også virkelig godt. Det er sådan hver gang jeg står stille, så tiden helt stille. No? Så har vi de her hjerter. Jeg ved ikke lige hvad. Er det bare sådan ekstra liv? Med special. Vi kan lige tjekke. Den her. A bag carried by stylish Gungeoneer adds one heart container. The miners who originally dug out the black powder mine carried their meals in boxes like this. Ja, så det er egentlig bare ekstra liv. Den her igen. Information satisfying options. Den her igen. Reduces enemy health. Diseases spread quickly among the gundead as they sleep tightly packed together in magazines. Og så er der den her stopwatch. Jeg vil egentlig gerne bare prøve den her. Lad os prøve den. Kom nu. Charger lidt. Men jeg ved ikke, hvad der kommer. Ja. Hvad er det, den der gør? Igen. Charge. Okay. Gå ind i det black hole. Det gør de ikke. Det er godt, jeg har min body. Yes. Nu er man bare normal. Hold det. Come on. Ej, det vidste jeg godt. Ja, det vidste jeg godt. Det vidste jeg ikke. Det vidste jeg heller ikke. Shit. Han død. Okay, jeg tror måske det er den her jeg dør på. Men jeg vil ikke være sådan der helt endnu, grund af jeg ved det slet ikke. Så dør jeg. Jeg tror det er enden nu. Jeg tror det er enden. Jeg fik lige det her. Hvis vi bliver ramt en gang, så er det ude. Nej, det her.
Åh! Okay. Åh! Jeg har 80 coins. Kom nu. Ikke lad det her blive en... Kan ikke. Okay, bossen er allerede deroppe. Vent. Nej. Hvad? Det var ikke meningen, jeg skulle gå ind til bossen nu. Jeg har den ikke engang charged. Nej! Jeg glemte over hullet der. Oh. Killed by a pit. Jeg fik 244 kills. 183 i penge. Area hollow. Time 35 minutter og 32 sekunder. Engineer, Marine. Killed by a pit. Jeg fik ham der body. En black hole gun, som der var virkelig god. Den der, hvis jeg ikke rigtig hvem var. Men vi klarede niveau 2. Nå. Jeg håber, det var god content. Ærgerlig slutning, men håber I får en god dag. Hej folkens.